Hej og velkommen til Michaels YouTube-kanal, The Share Finder The World. Så har jeg været inde og kigge på Ambo. Ambo er et, der laver indgangsudstyr til hospitaler, til forskellige operationer. Det er jo eksisteret i rigtig, rigtig mange år. Og vi havde her for ikke så lang tid siden en nedtur, og ligesom mange andre. Forretningsgange har gået. Rigtig været mange, der har haft et dårligt år. Det har de også haft her i Ambo. Jeg synes, den ligger meget lav. Jeg har købt den langt over 100 før. Da det gik fint med Ambo. Jeg har ligget langt op over 100, 100 nu 30, 40 stykker. Nu ligger de meget lavt. I kan jo se, at de laver alle de her tilbyder løsninger til de forskellige ting, ikke? Inden for medicin og hospitalsudstyr. Ja. Og I kan selv gå ind og læse om det på jeres hjemmeside, eller på deres hjemmeside her, ambo.dk. Og så kan I så se også, hvor de er. Også ja, de er i Amerika, og de er i Europa her, og i Danmark. Og så er de også over på den anden side. Ja. Og det her, det er en samlet omsætning af DK, der har de 35,67 millioner i omsætning, og vækst har de 26%, og medarbejdere har de 4500. Okay. Ja. Det her, det ved vi jo, det redder liv. Folk, der får hjertestop eller noget den dur, så har ambulanceførende det her med ud, det her udstyr med ud, som hjælper til at puste ind i den person, som ligger på jorden, og hvor han er. For du selv skal gøre det. Men det kan man gøre, hvis man ikke har de der. Det kan man gøre livreddende førstehjælp, som man lærer. Det har jeg været på kursus i, fordi jeg arbejder jo med mennesker, så jeg skal have sådan en kursus. Jeg har også brugt det før ude i virkelig liv, hvor jeg så en mand ligge på jorden. Ja. Det her er jo bruges jo overalt på alle hospitaler, overalt i hele verden. Der er selvfølgelig andre konkurrenter, som også sælger det her. Men Ambo, det er et stort selskab, og har været det rimelig længe. Ikke? Og jeg vil have, at I selv går ind og sidder og studerer det lidt. Jeg er jo selvfølgelig ved at finde aktien. Og vi kan lige tage den hurtigt på engelsk her. For the English people, I found this company. This is Danish company. Ambo. Yes. Built some hospital things. Yes. We will go in here and scope to måle your hjerte, heart, your heart. English. That's not good. I try. You can see here what it's doing. You can go down here and read about them. You can still go in and look in ambu.com eller .dk. This for this side and also in com. Yes. You can find this one. Eh? Yes. You can see the stock is down in 76.60. This is long down, I think. Yes, for me it's long down. Yeah. This is in Danish crowns. Yes. And I go back to Denmark again. I kan jo så se, at den ligger i 76.60. Jeg synes, den ligger lavt. Hvis vi går ind og ser på holders, hvad vi har i holders her, så har jeg fundet Vanguard. Vanguard er herinde. Vanguard er her altid. Ja, næsten i alt. Jeg kan se, der er penge i, ikke? Og den ligger lavt. Hov, det var ikke den, du har analysen, jeg skulle ind i. Og så kan I så se herovre. Den ligger close to hold. Jeg vil også gerne have, hvis den kunne komme en anelse længere ned. Hvis vi kunne få den ned i 70. Det ville være godt. Men jeg synes, den ligger lavt nu. Den har været nede i cirka 66, tror jeg, i det her år.
Profilen, som sagt, det er i Danmark. Det ligger ude i Ballerup på Baltopbakken, ikke? Og historiske data, der kan I se, den ligger i 76 her. I 23. Så har den været langt over 100, kan I se. Den har været oppe i noget, der hedder 114. Og så har den så været nede igen. Når vi kommer tilbage her, så kan I se, den er helt nede i 63 sidste år. Den har ikke haft så godt i både 22 og 23. Den har ikke været sådan super. Det har den ikke. Men jeg tror stadig på den. Jeg tror stadig på den, fordi det er noget, vi har brug for alle sammen. Vi har alle sammen brug for det på et eller andet tidspunkt i vores liv, at vi skal enten på sygehuset, eller vi falder og slår os, og ambulancefolkene skal ud og hjælpe jer på en eller anden måde. Og der bruger de jo de her redskaber. Ja. Og det kommer fra Ambu. Ja. Og når jeg tager statistikken, så kan I se, hvor gode de er for. Altså markedskarten, den er på 20,4 billion. Danske kroner, ikke? Og det er sådan rimeligt, synes jeg. Jeg ved ikke, om det er i dollars, eller om det er i danske. Jo, der står her i danske kroner herovre. Så det er det. Det er danske kroner. Og I kan se, at deres profit er på 2,55 billion. Okay? Som jeg læser det, synes jeg, det ser meget fornuftigt ud, synes jeg. Og jeg kan se her på 52 uger, der har den ikke været i minus, der har den været i plus 18,22%. Og SP 500 i 52 weekender har også været på 18,47%. Den har været lidt bedre, ikke? Og så kan I se på 52 uger, der har den været oppe i 121. Den har jeg så ikke lige fundet. Jeg så kun, den var oppe i 114, men okay. Men low 62. Og jeg sagde, hvis den kunne komme ned i 70. Halvdelen af det der, ikke? Det kommer selvfølgelig an på så mange ting. Men som jeg altid siger i min video, I skal huske at gå ind og læse, for der kan være noget, som jeg ikke har læst. Jeg ved, at de har haft et rigtig dårligt år i 22, og også herinde i starten af 23. Men jeg tror stadigvæk på den, og jeg synes, den er billig. Jeg synes, den er ret billig lige nu. Den ligger i 76 kroner og 60 øre, det synes jeg ikke er ret meget. Når jeg tænker på det, hvor stor en aktie det er, eller et stort selskab det er. Hvis vi så går hen og siger chart her, og så tager jeg altid 5 år for at få dannet et indblik, ikke? Så kan vi jo se, hvor vi skal gå hen, hvor skal vi hen omkring, ikke? Vi skal herhen omkring, ikke? I 19, der ligger den i 100. I 19, stadigvæk 19. Så kommer vi ind i 20, der ligger den i 114. Så har den været nede i den der 63. Det var den i 22. Ellers har den været op over. I kan se 110. I 23 her. 109. Og sådan så lavet et dyk her, ikke? Altså ja, inderst inde, så tror jeg altså godt, I kan tjene nogle penge, hvis I forholder den her aktie i et stykke tid. Så kan I tjene nogle penge, og den ligger lavt. Altså det er en god forretning. Det er det. Det kan ikke være andet end en god forretning. Så kan vi lige køre den over på dansk igen, hvis vi kan det. Så skal jeg nok have den sat over på noget valg af sprog her. Dansk, ikke? Det vil oversætte på den. Den er 2 måneder gammel, den her. Ja. Der var et eller andet. Der var et eller andet, som gjorde, at den blev hævet ned. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Nej. Jeg har haft den selv før, men jeg solgte den, fordi at den lavede jo et mega hug ned. Der står ikke så meget lige der, jeg kunne bruge.
Jeg kan se her, at de her nyheder, de 6, 5, 3 måneder gamle, 2 måneder gamle, ikke? Er det for, det er for Ambo, ja? Det er det. Vi kan jo se, når man læser det her, ikke? Den er ikke så gammel. Den er 3 måneder gammel, den her, ikke? Der er ikke fortalt. Så ser det jo positivt ud, ikke? Eventuelt kunne man godt gå ind og tjene nogle penge herinde. Og de åbner jo nu her 9:15, 9:30, kan I bedre se, hvad der står, ikke? Der skal jo gå det her kvarter, som I ved. Ja, som ved, der handler aktier. I kan se, der har været noget fald i de forskellige ting, som har gjort, at forretningen har været lidt nedadgående. Men som jeg ser det, så kunne jeg godt se en fortjeneste her. Det kunne jeg godt. Hvis den kommer op på 100 kroner, ikke? Aktien. Hvor ligger den i nu? Den ligger, hvad var det, jeg sagde, den var? Den var 76, ikke? Hvis vi siger, at aktien kommer op i en 100 kroner, så har vi tjent 24 kroner per aktie. Det er fandme meget godt, ikke? Det er sindssygt godt. Ja, det er det. Så har vi ikke været grådige og snakke 350, der har den jo været op, ikke? Den har jo været heroppe, ikke? Den har været op i 346, kan I se, ikke? Men hvis den bare stiger op til en hund, ikke? Så er jeg godt tilfreds. Så jeg tjener rigtig godt på det, ikke? Så har jeg tjent 14 kroner per aktie, og det er rigtig mange penge. Ja, det er det. Det er en rigtig god forretning. Så prøv lige ind og kig på den. Det kunne være, at det var et godt bud for jer. Det er ikke så mange penge igen. Den er ikke så dyr. Som de amerikanske aktier, jeg finder nogle gange, der koster 800-900 kroner, ikke, per aktie. Men okay, den giver så også meget mere tilbage, ikke? Så det er det, jeg lige vil sige til det, og for the English people, I think this will be a good buy, yes. But I will have you to go in and read about them before you buy anything I wish you here. It's very important you read. There can be something I don't have read, and can have an influence on these stocks, yes. Yes. Der var lige indflydelse, det er Dennis words, når der er engelsk. My English, sorry. I think you understand. Yes, and if we take this one, you can see, and we take this 5 years, you can see where this stock is right now. Eh? It's the same, there's a lot of more down, $10 down, eh? Yeah. But I think this is a good time to go in to buy, yes. I think you can make some money on here, yeah. I have looked it on long time, yes. I think this is now we skal maybe go in, yes. And it's long down, and you can see here in Friday, then go up in pre market. To 0.39%, yes, and then close in 0.30 and then stay and then go in up and stay the Dennis and up in English to 9%, nice 0.09%, yes. And this high, you see, and the analysis say you must holding. Closer to hold and buy. I say this only also to the Danish people, and if we can take this down to 70, it will be a good buy. I mean, you can have this in your portfolio and you can follow this one, eh? And see if this could be a good buy for you. I think in the long time you will make some money on this one. Yes, it's so long down right now, and I have this before, but I buy it for 100
Browns, yes. Now is a long down, yes. Put yourself in and find out, and maybe this is a goodbye for you, and maybe not. Then must you self find out. But I have found the stocks, and you can self read about them and find out. Okay. Go back to Denmark, og I må have a good day, and go back to Denmark. I må også have en rigtig god dag. Jeg har lige kigget på den her ambu, jeg har kigget på den nogle gange. Jeg har fulgt den et stykke tid. Prøv selv ind og finde ud af det, ikke? Det kunne være, det var en god forretning for jer, men jeg synes, den er lav. Jeg synes, den ligger lavt. Og det er noget, vi alle sammen har brug for på et eller andet tidspunkt i vores liv. Ja. Okay, en rigtig god mandag. Jeg vil smutte igen. Bye.